kender som intelligens, og vi kender også tyngdeenergi,
og vi kender hukommelse og følelse, men vi har ikke rigtig nogen, forståelse af, hvad det er for nogle, hvordan de indvirker på det levende væsen. Og Martinus har så illustreret det her med de forskellige energier, hvordan de sådan er så diffus i bevidstheden hos et materialistisk, et ateistisk menneske. Og man er jo meget sådan, bruger også intuition som en energi, som man kender rigtig godt, og som man har intuition i mange ting. Og det er jo faktisk en talentudvikling, der gør, at man er fuldstændig suveræn i en ting. Jeg har arbejdet mange år i sundhedsvæsenet, og der var en overgang, der havde man en teori om, at man havde intuition i sygeplejen. Og det var så, der kørte det bare på en automatfunktion. Man vidste lige, hvad man skulle, og så var man intuitiv. Og man talte også om det i forbindelse med piloter, der havde en intuitiv adfærd, når de sad oppe i deres cockpit, og så vidste lige bestemt, hvad de skulle gøre, når de kom ud i nogle bestemte situationer. Og det er jo slet ikke noget med intuition at gøre, men man bruger den jo, som du også sagde, Janne, man bruger den jo faktisk på mange måder at sige, at man fik ens intuition sagde, at man skulle gøre sådan og sådan. Og det er jo en forkert måde at bruge begrebet intuition på, hvis man tænker på, hvad det er, Martinus han beskriver med, hvad intuitionen er. Men der har man så et levende væsen, hvor at det fysiske krop, det er så en orange, som er orange, hvis den ellers var klar i farven. Og det er så tyngdeenergien og så de mere lave manifestationer, som det levende væsen det udlever. Og så har vi så de forskellige bevidsthedstilstande, der er tegnet her, hvor at, lidt om, hvor vi er i udviklingen, og den er jo noget mørk i sin farve. Og så bagved, der er den guddoms manifestation, som der bliver talt lidt om det her i formiddags med korset, og jeg har forstået, at korset også bliver brugt som den fuldkommende skabelse, altså som et begreb for en fuldkommen skabelse, og alt manifestation i guddoms skabelse er jo en fuldkommen skabelse, som er i forskellige niveauer, alt efter hvor de er i udviklingen. Men det er så det store spørgsmålstegn om, hvad er det levende væsen? Og det er jo en meget fantastisk beskrivelse, som Martinus han giver med det symbol, som er det, Martinus han beskriver den illustration af, hvad er det levende væsen? Og det var så også det, vi hørte lidt om her i formiddag med, at det levende væsen har en bagvedliggende manifestation, som er det, som er den styrende kraft, der viser sig i den måde, man agerer i den fysiske verden, men også i den åndelige verden. Og det er så det treenige princip, hvor at det er det evige noget, som er jeget, som Martinus han kalder det, noget som er, eller x1, og det er illustreret med den hvide trekant. Og det næste princip er det, som Martinus kalder skabeevnen, som er de to tilsammen danner det, som Martinus han kalder overbevidstheden. Og det er jo en struktur, som vi ikke har evner eller udviklet til at sanse på nuværende tidspunkt, men det er alligevel den bagvedliggende struktur, der gør, hvordan vores tilværelse den bliver manifesteret. Og oppe i overbevidstheden og skabeevnen, der ligger også det, som Martinus betegner moderenergien, og han kalder det også urbegæret, som er den drivkraft, der får os frem til livsoplevelsen.
Og det er altså fantastisk. Martinus, han kan jo med ganske få ord sige, hvad livets mening er. Og det er at opleve livet. Og det er jo faktisk det, vi gør. Vi oplever livet i kraft af vores nu. Og det er det, den drivkraft, den ligger heroppe i skæbneelementet og i de overordnede strukturer. Og der er så de forskellige talentkerne center, som er betingelse for, at vi har de der grundenergier til rådighed i vores skabelse. Og jeg skal lige sige, hvad det er den røde, det var vores instinktenergi, og den orange, det er tyngdeenergien, og den gule er følelsesenergien, og den grønne var intelligensenergien, og den blå, det var intuitionsenergien, og den indigo farve er hukommelsesenergien. Men de energicentre, de kegleformede centre, som er den bagvedliggende årsag til, hvordan at vi kan bruge de forskellige energier, fordi det er jo meget skematisk illustreret her på symbolet, men de er jo forskellige i deres forskellige tilværelser. De forskellige tilværelsesplaner har de forskellige grundenergier som en styrende energi. Og jeg skal holde et foredrag om grundenergier i verdenshandlet, og der vil jeg så komme lidt mere ind på, hvad er det egentlig for nogle forhold, der gør sig gældende, når at de forskellige energier de manifesterer sig. Og så har vi så det fysiske, det tidlige, det skabte. Og det er så underbevidstheden. Og der kan man godt komme til at tænke på, at det bevidsthedsmæssige stof, der ligger bagved den fysiske skabte verden, det er jo også det, som er vores, det egentlig er vores bevidsthed. Vi har ikke nogen sanseevne op i de øverste strukturer, som er det, som hedder overbevidsthed på vores nuværende udviklingsniveau. Men det er alligevel det, som er den bagvedliggende, styrende udviklingskraft, der gør, at vi har disse talentkerner og disse energier til rådighed. Og der er så det fysiske leve med det udviklingstrin, det så er på, og det er jo alle tilværelsesplanerne, der har det princip som som det forståelsesgrundlag, vi kan få for at forstå, hvad det levende væsen er. Og det er jo både i planteriget og i dyreriget, og også i den åndelige verden. Fordi det treenige princip er uadskilligt, og det er ikke sådan, at princippet det går på den måde, at det er de to andre principper, der er årsag til det tredje princip, manifestation. Og det går jo alle, det går jo begge veje. Så det er jo et uadskilligt og et evigt gyldigt princip, som også bliver brugt i kristendommen som faderen, sønnen og helligånden. Ja. Og så der er nogle andre principper, der er knyttet op til overbevidstheden, og det er det, som Martinus han også beskriver meget grundigt, det seksuelle princip, og der er der det mandlige og det kvindelige seksuelle pol, der ligger heroppe i overbevidstheden, som også viser sig i det tilværelsesplan eller den udvikling, vi er på nuværende tidspunkt. Og det gælder jo i alle de riger, som man gennemlever. Er der spørgsmål? Jeg kan ikke lige komme i tanke om, hvad jeg lige vil sige. Der er sikkert meget mere. Så. Martin var meget godt inde på det også. Han brugte det også meget her i sit foredrag. Og det er jo altså en helt fantastisk analyse af, hvad det levende væsen er. Jeg kunne godt
godt tænke mig at komme med en kommentar. Altså, jeg tænkte på det også før, der var talt om det. Inde på korset, der kan man se, at det stråler nærmest ud for korset. Altså den der stråleform, der ligesom er ud fra korset. Altså det lys, som Margit også talte lidt om. Ja. Så den stråler jo hele vejen ud, så der må jo være et eller andet med strålekrans, så vi kan kunne sige noget om det. Altså det er jo den, altså den guddommelige skabekraft, der ligesom er den fuldkommende skabelse. Fordi alle er jo egentlig i deres fuldkommende skabelse, lige meget hvor de er i deres udvikling. Fordi man kan jo ikke være anderledes, end man er. Man kan jo ikke pludselig springe fra planterige ind i dyrerige, uden at gennemgå hele det livsforløb. Så derfor er det jo korset, der beskriver den fuldkommende skabelse. Og så er det jo alt efter, hvor mørkt og hvor lyst man er i, hvor man er i tilværelsen. Og ja, altså det mørke er jo og jeg skal sige noget bestemt om, at det er det mørke i udviklingsforløbet. Men det er jo også et symbol, som gælder for det kosmiske bevidste væsen. Der har man jo bare en stråleform i krop, som også som Margit var inde på. Og de der grundenergier, de er jo ikke repræsenterer så ligeværdigt, som man kan sige, det er på det her symbol. Men der er der jo ligesom de, man kan sige, de energier, der har den laveste gennemtrængningskraft, eller den laveste funktion i det levende væsens manifestation, de bliver jo nedtunet, når man kommer ind i den åndelige verden og kommer op i de stråleformige energier. Og det er jo instinktenergi, fordi den har man, det er jo sådan det, der gør på vanebevidsthed og det religiøse princip. Og det har man jo fuldstændig fået forståelse af ved at få kosmisk bevidsthed. I den åndelige verden, der har man ikke så meget brug for instinktet. Og heller ikke det dræbende princip og tyngdeenergien. Men alligevel er der er jo ingen energier, der ikke er til stede. Men det har det der med grundenergiernes kombination, det kommer jeg også ind på torsdag. Det er sådan et lidt større emne at komme ind på. Men alle energier er til stede altid, men i forskellige manifestationer og de er dominerende i nogle bestemte riger, og mindre dominerende i det andet. Ja? De stråler der, som Conny omtaler, kan det ikke simpelthen... Hvis vi snakker højere pejl, for ellers så kan jeg ikke høre, hvad du siger. De stråler der, som Conny omtaler, kan det ikke simpelthen være udtryk for kærlighed? Skaber kraft, skaber evne og kærlighed er jo ikke helt det samme, men alligevel ikke at sige hinanden meget. Lyset er jo kærlighed, ikke? Simpelthen. Ja. Og lyset lyser på mørket, så man kan gøre mørket, så man kan gøre noget med det. Altså det er jo bagvedliggende. Lyset er jo bagvedliggende det mørke. Altså det kan man tolke meget på. Så det tror jeg ikke at sige noget om. Udover at korset er jo det, der er Guds manifestation bag det skabte. Ja. Det gør heller ikke så meget. Der er visse ting, som man ikke måske skal spille tid på, sådan set. Ja. Har vi været inde på før, 6-7 år, tager det. Ja. Der er nogle, man ser de stråler der, så kan man opfatte det som kærlighed, skaberkraft eller vigtighed, og så gå videre. Okay. Men der er heller ikke nogen, der siger, at vi skal blive ved til kvart i fem. Så det er også, så vi kommer til at se, at vi skal bruge flere gange. Hvor befinder bevidstheden sig så? Jamen det er jo faktisk, det er bevidstheden. Det her, det er det fysiske. Hvis nu jeg står her, så er det er min fysiske, og det er bevidstheden, den er bagved. Det er jo en stråleformig ting. Det er jo ikke en fysisk ting.
Det er jo en, der manifesterer sig ind i det fysiske og beliver vores organer og vores hjerneceller og vores, hele vores eksistens. Bevidstheden. Jeg har altid troet, det var oppe i trekanten, men det har jeg fået nu. Nej, for ikke, du har jo ikke din bevidsthed derovre. Du har jo din bevidsthed nede i det, der hedder underbevidsthed. Ja. Og det er jo faktisk den kombination, som du har i dit i den, der hvor du lige bestemt er. Ja. Og det er jo så de der stråleformige, kan man kalde dem, altså de energier, som er med til at belive dig i dit liv. Og så når du forlader det dræbende princip så, og bliver kærlighedsvæsen, så vil du få en indsigt i og en oplevelse af de der overordnede strukturer, som hedder overbevidsthed. Og det er jo det, som der kaldes et kosmisk glimt, hvor man får en eller anden... altså, man kender det jo lidt fra meget fantastiske komponister og forfattere, der lige pludselig ser en helhed, som de så kan beskrive med mange ord, eller har pludselig en hel symfoni i hovedet, og så skal de jo til at skrive den ned. Ja. Men når vi dør, ja, er det ikke vores bevidsthed, der går op? Jo, det er jo den bevidsthed, du har. Ja. Du har jo, der er jo ikke, de er jo ikke uadskilte. Altså, din underbevidsthed er ikke adskilt fra overbevidstheden, men du har bare ikke, at du sanser bare ikke i, du er ikke sansemæssigt, udviklet til at have en oplevelse af, at du er et med Gud, og du er uendelig væsen. Det har du ikke endnu, men det vil du så få på et tidspunkt. Og det er det, som er så lidt svært at forstå, fordi at det er jo skabeevnen, og det er jo den, man bruger at skabe med, men den manifesterer sig ned i underbevidstheden og giver dig evnerne til at udvikle de forskellige talentkerner til at blive mere fuldkomne til det, der hedder en fuldkommen skabelse. Ja. Jeg har en idé om, at bevidstheden er skabt, og den hører hjemme i X2. Og den er ikke evig, bevidstheden. Det, der er evig, det er den akkumulerede livsoplevelse og livserfaring, som jeg tager med over sammen med ånden. Jamen altså, det vil jeg ikke sige, at fordi man kan godt have forskellige, altså hvad skal man sige, billeder af og forståelser af, fordi det er jo lidt svært at fuldstændig sige, at det er lige bestemt sådan. Men som jeg forstår det, så har vi ikke nogen sansemæssig oplevelse op i overbevidstheden på nuværende tidspunkt. Men derfor er det jo ikke, fordi den ikke er der. Altså, den bevidst bagvedliggende bevidsthed er der jo, men den er ikke tilgængelig for vores sanser på som der, hvor vi er nu. Altså det er ånden, der lever videre, når vi dør. Der er ikke bevidstheden. Jo. Jamen, ånd og bevidsthed. Ja. Det er vel noget det samme. Ja. Fordi det er jo, altså man har jo det der... Det er sgu nummer 20, så. Jeg snakker jo norsk, så jeg skal snakke litt sakte. Men sånn jeg forstår det, så den underbevisstheten skiftes ut eller fornyes ved hver inkarnasjon, stemmer ikke det? Det var faktisk det, Margit, hun prøver at virkelig at forklare her. Det er jo lidt svært at forklare, at den interaktion, der er, den er der jo også. Det er jo der, hvor at urbegæret og hvad skal man sige, altså kontrastprincipper, alle de principper, de kommer jo til at få indflydelse på, hvordan man manifesterer sig, og det er jo styret op fra de øverste overbevidstheder. Men derfor kan jeg ikke sige, at du slet ikke har nogen... Altså, det er jo et uadskilligt princip. Altså, er det ikke sådan, at vores dagsbevidsthed er i underbevidstheden? Jo. Det er det, vi er bevidste om i vores liv her. Ja. Så det var vel...
Ja, det er måske et godt ord på nu, at... Ja, Martine, sier du at bevisstheten fornyes når du har gjennomgått en hel spiral, så trenger du en fornyelse av bevisstheten. Jeg har lidt svært ved at forstå, hvad du siger. Ja. Undskyld. Er der nogen, der kan hjælpe mig med det? Ja, ja, ja. Du sagde, at bevidstheden kan fornyes, når man dør. Nej, det er sådan, når man dør, så mister man, jeg mister navnet mit, jeg mister kroppen. Ja. Alt sammen fornyes. For en ny organisme, så får man vel et nyt ego, eller en ego-oppfattning, om man ikke det. En ny rolle. Hvad siger du, Rolf? Kan du hjælpe mig? Bevidstheden hører jo til det skabte. Ja. Ellers så ville den jo ikke forandres. Alt der forandres er jo en virkning af skabelse, ikke? Og underbevidsthet, det betyder jo så ikke i Matthäus terminologi det, som det betyder inden for psykologi. At man har underbevidst, altså bevidstheden har områder, som man ikke rigtig er klar over, men som kan tilgældegive sig i forskellige situationer. Det underbevidsthed er noget andet i psykologi. At han kalder det for underbevidst, det er jo fordi, at han viser, at det er en overbevidsthed. Altså, jeget skaber og skaber. Underbevidstheden, den består igen af dags- og natbevidsthed. Og den gør sig gældende, når vi er inkarneret i fysisk materie. Og den gør sig særligt gældende i dyreriet, kan man sige. Va? Vi veksler mellem at være vågne og sove. Og vi ved ikke, hvad der sker, når vi sover. Dyret ved jo ikke. Den bliver bare fysisk udvidet. Va? Og på samme måde med menneskerne. De ved jo heller ikke, hvad der sker, når de sover. Nogle tilfælde kan man få nogle drømme, som man kan huske. Men her i den fysiske verden så veksler vi altså mellem fysisk aktivitet og hvile. Og det er jo så relateret til begrebene dags- og natbevidsthed. Det dagsbevidste, det er, det, jeg er godt klar over, at jeg står her nu og snakker, ikke sant, va? Og jeg er godt klar over, at jeg også står her og snakker. Det er den dagsbevidste konstatering. Men hvis jeg spørger, hvad I lavede i nat, mens I sovet, så er det ikke så sikkert, at jeg kan få så meget at vide. Så er vi jo i den åndelige verden, va? Om sønnen plejer man at sige, at det er dødens lille bror, eller lille søster. Va? Så vi veksler hele tiden mellem fysisk og ånd. Men bevidstheden, oplevelsen, det er jo den, der evigt vedligeholdes med hjælp af jeget og skabningen. Så når Martinus taler om et spiralkredsløb, og det er jo så at sige, det mindste udviklingsafsnit, man kan benytte sig af, når man har kosmisk bevidsthed. Hvorfor? Jo, fordi det er først, når man kan overblikke en sådan helhedskredsløb. Man bliver enig med vår Herre om, at alt er så godt. Så kredsløbet med de der seks riger, de skal i min bog, så skal man, altså man kan tale om, der har du planteriet, der har du dyret, der har du det. Det er jo en måde at beskrive på, men jeg foretrækker den måde Martinus selv gør det på, at hvis man rigtig skal forstå oplevelsens mysterium og blive rigtigt enige med vad her, så skal man se det som en helhed. Det Martinus fortæller med disse seks riger, det er i virkeligheden
en bevisførelse for, at der findes ikke en eneste overflødig oplevelse. Ellers er det jo ikke så godt. Han viser, at det hænger sammen, at en hver oplevelse uden undtagelse er absolut nødvendig. Og dermed så bliver det jo også kærlig. Fordi uden disse kontraster, som du sagde, og det er jo der hemmeligheden ligger, at man forstår, at man kan ikke opleve uden kontraster. Man ved ikke, hvor godt det er, hvis man ikke ved, hvor ondt det er. Man ved ikke, hvor stort det er, hvis ikke det er noget smått. Alle kontraster gør jo, at man oplever. Og det er, så at sige, det mysterium Martinus afdækker, når han forklarer oplevelsens mysterium. Så det vi lærer i åndsvidenskaben, det er at forstå principperne og lovene for livets oplevelse. Og de får sin forklaring i spiralkredsløbet. Jeg ved ikke, hvor godt hjemme jeg er i bøgerne, i livets bog for eksempel. Læser I det? Ja. Det siger jeg. Det glæder mig. Jeg kan give et eksempel på, hvad åndsvidenskab er. Ud fra første bind af livets bog. Ja? For det er jo, de seks første kapitler er jo en introduktion. Ikke sant? De seks første kapitler er introduktion, og derefter så begynder de store analyser, som vi hørte om her i formiddags. Altså alle de tekniske aspekter af hele dette med livsoplevelsens mysterium, altså livets gåde. Efter fjerde kapitlet så begynder analysen af Gud og Guds bevidsthed. Og den var jo helt frem til sjette bind. Og syvende bind, det er jo så en tilbagelig, hvad har vi nu opdaget, hvad har vi nu set, og ikke sant? Sådan er det opdaget. Og til allersidst, i syvende bind, så kan vi læse det som Martinus skrev allra først. Og den hedder Gudesønnen et med fader. Det var det første Martinus skrev. Innan han hade läget den analysen. Och det berättar ju vad det är för något vi lär när vi studerar oss. Vi lär alltså att se på världen sådant som Gud själv ser på. Och han var ju ganska tillfreds här han gjorde det. I första Mosebok när han kikade på skapelsen när han skapat det och natt och sol och mörker och land och hav och allt det där, så sa han det var så gott. Det var så gott. Det kommer ju från Bibeln. Det begrepp, allt är så gott. Och Martinus han säger att det är, det han sagt några gånger, jag blir lite förbausad. Det blir många gånger i sig. Men så säger han med väldigt gammal, det är den största sättning där står i Bibeln. Lär oss göra ett mänskligt Guds bild efter hans liv. Det är nämligen hela den stora evige planen. Och det symbol som vi ser där, det är ju den eviga världens bild. Det är ju ett evigt världens bild. Det vi nu får uppenbara, det är alltså den gudomens eviga existens och den gudomliga plan där utfaller sig i liv på några mer eller mindre undrande ögon, inte sant? Det är ju det. Och jag hänger mig lite fast här vid första bindningen, för det så vill vi gott att kapitel 1 efter fartalen, det har den avskrift där heter världssituationen, liksom. Har du läst den? Är det inte den mest underliga beskrivelse av världssituationen man överhuvud kan föreställa sig är presterad på denna klod? Är det inte? Varför säger jag det? Jo, för det är inte rätt mycket han säger om världen. Alltså, hvis man blir presenterad för en rubrik eller överskrift som det heter på dansk, där ska jag fortälla om det, så förväntar man ju normalt
att man ska, ja, hur många människor är det på kloden och hur många forskjellige nationer är det och vad har de för regeringssystem och vad har de för politik och så vidare. Ikke ett ord berättar han om allt det. Ikke ett ord. Men vad är det så han berättar i denna analys av världssituationen? Ja, här kan vi, hvis vi kikar på den med lite öppna ögon, så kan vi se vad åndsvidskap är. Åndsvidskapet begynner ju i ånden. Det är ju ånd åndsvidskap handlar om. Och vad är ånd? Det är upplevelse. Och det första sättning han nämner där är att man kan man indela alla olika upplevelser i två kategorier. Och jag kan säkert kalla det nämligen några är behagliga och några är obehagliga, så. Och så ska det inte gå många linjer för han sa visar att här har vi själva grundorsaken till föreställningen om det onde och det gode, gode och djup, god och djävul. För det handlar ju om att finna fram till vad är orsaken till det behagliga och vad är orsaken till det obehagliga. Det är ju det vi alltid tänker över. Alltså vi vill gärna ha det behagligt, inte sant? Ja. Så där menar han så om gudsbildet i världssituationen och så visar han att det är förändligt. Föreställningarna om åsägarna till det ena och det andra är förändrade. Och därmed så berättar han ju vad det är han själv ska berätta. Han ska berätta något om den sanna uppfattelsen är det gudomliga. Och så behöver vi bara bläddra lite och så kommer vi till kapitel 2. Och så kommer vi till en avskrift där heter det gudomliga skepet. Precis, det är det där du vet, med mörker och ljus och jordklodens kosmiska historia. Alltså. Mm. Och bara för att man ska lära sig att läsa i dessa böcker, det är det, hvis man har lyckats med det och vända sig till hur man skriver så behöver ingen någon annan hjälp mer. Va? Så blir man självgående. Va? Och det är ju det där målet med all undervisning. Det är ju att man ska bli evighetsstudent om än man studerar evigheten. Man ska bli självgående, va? Är det? Tack för det. Och det vill jag säga. Det vill jag säga när man... Där visar han så att det minsta utvecklingsavsnitt man kan tala om utifrån kosmisk chansning, var man är ett med fäden. Det är ett sådant helhetsavsnitt som man kallar för en utvecklingsberättning. För där har mörker och ljus växelvis varit latent och kulminerade. Va? Hela detta samspel mellan det behagliga och det obehagliga, mellan det onda och det goda och allt det där. Det blir fullständigt förstået när man genom sändupplevelser som Mattias och Kolossier, va? Kan avblicka det. Och då blir man enig med vår Herre och så ser man liksom han gör allt det så. Och det är det, att nå till det utsiktspunkt. Det är det där är formålet med studiet i det tredje testamentet. Man ska se att allt är så. Tack för ordet. Jeg har et spørgsmål med det, du sagde, den dejligste udtalelse. Tal lidt højere. Den dejligste udtalelse hos Martinus. Ja, lad os gøre et menneske gudsbillede. Ja, og hvad forstås der ved menneske der? Det er vel den bevidsthedsmæssige udviklingsstadie. Ja, det er lige frem facitet. Det er facitet på hver eneste bevægelse, der finder sted inden for den fysiske verden. Når vinden blæser, når solen skinner, når månen genskinner sollyset osv. Hver eneste vibration og bevægelse i det fysiske, det sanselige fysiske verden, arbejder hvert sekund på denne plan at omskabe de levende væsenes bevidsthed
ja. Sådan at den bliver i Guds billede efter hans liv. Ja, så det gælder alle levende væsener. Det gælder planterne, det gælder dyrene, det gælder... Jo, men ikke. Der er også mange forskellige baner op ad udviklingstrappen. Ja, men det så det behøver jo ikke, det gælder jo ikke kun, hvordan det foregår her på jorden. Nej, nej, men ja, det er jo godt, hvis vi finder ud af det. Nogenlunde her på jorden. Jo, det er godt. Men altså, når man snakker om det rigtige menneske, altså det er jo ikke noget med formen og så videre. Det er vel et bevidsthedsudviklingsstift. Ja, altså, det er fuldkommende menneske. Ja. Det jeg beskæftiger mig med, morer mig med, altså I læser jo det eneste, jeg i stort set har beskæftiget mig med, det er jo forpakningen. Det var jo det, at Martinus besluttede, som det sidste, at det er det tredje testamentet. Og det kunne alle andre, altså på den tiden så talte man jo naturligvis ikke om det tredje testamentet, for det fandtes ikke. Det var Martinus kosmologi. Jeg snakker også om Martinus kosmologi. Men så var det jo så... Jag förlorade ju Danmark där 86, va? Och så tog jag hjälp till Göteborg. Och så gick det en tid och så huskar jag ju alla de år där, alltså 70-talet med Martinus. Jag kände han ju som en gammal man. Han var ju 80 år när jag bodde hos honom och så de sista perioden. Så huskar jag ju hur otroligt viktigt det var för Martinus. Att hans bön nu skulle få den titel och den förpackning va. Det var så otroligt viktigt. För hade han inte träffat den beslutningen så hade vi inte talat om det tredje testamentet. Där. Så hade vi talat om kosmologi eller något sånt där. Men det han gjorde, det var ju det han var förpliktig till att göra. Och som han ju genom sin invigelsesprocess var Kristus visste sig för han. Först som tapelsens staty och så blev den levande och så vibrerade den och så gick den in i ham och så öppnade den hans kosmiska byste och så såg han jordkloden dreja och så såg han i det Kristuslys som nu var blivit stående i ham. Det strålade ju fram själva. Så såg han världen förvandlas till Guds rike. Så nu beskriver han det. Jo, ikke? Det var hans mission. Så det var att visa det ändliga resultatet av evolutionen här i den fysiska världen. Va? Att vi ska bli människa i Guds bild efter hans liv. Därför heter ju den symbolen, heter ju nettopp det fullkomliga mänskliga Guds bild efter hans liv. Och detta skulle ju, denna begivenhet att vi skulle få ett tredje testamentet, det är ju förorsakt, inte sant? Kristus säger, jag har majet att säga, men kan ännu inte förstå det. Men fädern ska sända en annan hjälpare, och han ska ta er mitt och han ska fortälla allt det jag kan förstå. Va? Det var det, där var Martinus mission. Och var något skulle det ske? Det skulle ske här. Och vad heter det symbol? Det heter ju genom invigelsens mörker, dumme, det är helvete eller ravlar. Det vill alltså säga att världen skulle befinna sig i en situation var de dyriska talenter kulminerar. Och det är ju inte vanskeligt att se. I detta nu så vill vi att det finns kärnvapen alla vägen, exempel. Och de är utplacerade och de är målräknade. Jag hörde ju att Jan var innanför det militära, så jag må ju visa mina militära analyser. Alltså de är förberedda, exakt Jan, det ska man vara. Ja, absolut. Det är fullständigt, logistiken är fullständigt färdig olavajad, så man bara genom en knapptryckning, det är sådant du vill äta, att bönor bara är på plats.
så kan man ødelægge hele planeten. Der er vi nu. Og det var lige præcis det, Jesus sagde. At der vil være, hvis ikke faderen forkorter det, dette, va? Så vil det ikke leve. Ikke sant? Det er vi nu. Så det vil altså sige, når folk blev så, altså Martinus folk, de kunne ikke lide det her med det tredje testamentet. Hvorfor? Og så skrev jeg en introduktionsbog, som hedder tredje testamentet, Bibelens fortsættelse. Va? Jamen herregud, kom ikke med den gamle Bibel, den er jo fuldstændigt oldnordisk, vi har ikke brug for det. Vi lever jo i den videnskabelige tidsalder, det gør vi ikke. Sådan tænker man, at det er videnskaben, du ved, den der grønne stråle, som vi fik se her på billedet på vejen i lyset, hvor man undersøger materien. Det vil sige, at man udgår fra de fysiske sanser. Men man kan ikke finde livsmysteriesløsninger fra det fysiske. Hvad man kan opnå, det er det, vi kan se, man netop har opnået med det rene materielle forskning. Det er nemlig det, at man bliver ateist. Det er jo lige det modsatte. Ikke? Man tror ikke på et liv efter døden, for det har man ikke set. Ikke? Det har man kun målet vej. Man tror, at verden blev skabt med en eksplosion. Og ud af den eksplosion så har så materiestofferne dannet sig til sådan, at vi nu har alle disse stoffer, som bevirker, at vi har en fysisk organisme. Det er en materiell forskning. Og mange kosmonauter, de har tænkt sig, at hvis vi bare kan bli enige med den materielle videnskab, så vil vi få blå stempel på åndsvidenskapen. Vi kan aldrig få blå stempel på åndsvidenskapen fra materiell forskning. Fordi, hvordan kan materiell forskning måle evigheden og oändligheten? Det er jo umåligt. Det kan man ikke oppleve den vejen. Ja? Men däremot, hvis man rätter blicken mot det som, hvis vi studerer Martinus selv, det er jo alltid förnuftigt, synes jeg. Han var jo väldigt glad for Bibeln. Og jeg ønsker jo sådan set, at jeg havde været lidt mere begavet på det felt dengang. Vi snakkede lidt om Bibelen, og jeg kunne jo mærke, at han kunne den på sine fem fingre. Han elskede jo bibelhistorier. Men jeg var ikke lige så begavet på det felt. Jeg spurgte ham en gang, da vi sad og spiste, så sagde jeg, hvad skal vi med Gud til? Det er også et godt spørgsmål til en, som oplever sig ind med Gud. Hvad skal vi med Gud til? Men baggrunden til mit spørgsmål, det var jo faktisk det Martinus selv lærer, at vi jo skaber vores skæbne selv. Vi er den første årsag til en av. Og så kan man jo, så synes jeg det, så forsvarer jeg mig lidt, og så synes jeg, at det kan være relevant at spørge, hvad skal vi så med Gud til? Fordi vi skaber jo skæbnen selv. Men så sagde Martinus, ja, siger han, det er den der kolde materialistiske indstilling. Sagde han til mig, va? Og det er klart, at jeg forstår jo det nu, fordi der var jo ikke nogen skæbne overhovedet, hvis ikke Gud var til. For det er jo det, vi taler med fra morgen til aften, solen og månen og Andromeda og mælkevejssystemet og celler og atomer og elektroner. Vi er jo omgivet af Gud alle var inne, va? Det er jo det, vi taler med. Og det er jo denne tale, som vi skal bli bevist i. Med hjælp af åndsvidenskapen, så va? Så går man i Martinus fodspår, og så begynder man at tænke, jamen, hvorfor kalder han det tredje testamentet, og hvorfor blander han Bibelen ind, va? Som er så omoderne, og som er så misbrugt? Det må vi jo indrømme. At det er jo det forfærdeligste ting, der er lavet. Med hænderne på Bibelen i Jesu navn og alt det der. Så det er jo gode grunder til at den bog ikke står så højt i kurs for tilfældet.
Men det er jo fordi, at man for det første læser man den jo ikke. Va? Det er jo ikke det, man studerer på tekniske universitet eller alt det der. Va? Det er jo noget helt andet. Va? Så derfor så har man jo smitten ud med bedrevandet. Va? Men det her er altså ikke noget sensation, men jeg har altså opdaget, at Bibelen handler om Gud. Det er jo ämnet, va? Och det är ju det tredje testamentet också handlar om. Kapitel 2, det gudomliga skapelseprincipen. Världens situationen, det gamla gudebildet är blivit förädlat. Men vilken god talar det tredje testamentet om så? Ja, alltså som du säger, riktigt. Så begynder jo Bibelen med skabelsesberetningen, ikke? Allting, verden blir skabt, ikke sant? Og derfor klarer man jo ikke Gud, fordi Gud talte, og så skete det, ja? Man behøver det ikke forklare Gud, derfor et hvert normalt menneske dengang var jo fuldstændig overbevist om, at der må være et levende ophav til den verden, det er omgivet der. Det var jo rent instinkt, naturligvis, va? Ikke? Ja, altså, i dag, når man skal uddanne vores ungdommer, så må man jo lære dem lidt om samfundet, og så for lære dem at forstå, at disse hus og disse gader og disse maskiner, de har ikke altid funnits. Det er nogle andre mennesker, der har skabt det. Men om man så bomser ind i det hele, så tager man det for givet, ikke? Og når vi skal bli mer bevisste, så läser vi historie og alt mulig, fordi vi er nysgerrige på skapelseprocessen, hvordan er det opstået, hvordan har det udviklet sig, hvordan er vi havnet der, hvor vi er nu? Det er jo et stort spørgsmål, da. Men Gud er jo så ansvarlig for kosmos, verdensaltet, ikke sant? Det har jo ikke vi mennesker gjort. Det er noen annen, men det blir så ikke forklaret, men allerede i det gamle testamentet, så får vi det største gudsbegrep, der er overhovedet muligt at komme i kontakt med, nemlig den ene Gud. Der er kun én Gud, og denne Gud er allsmægtig, allvidende, uendelig, allestedse nærværende, og kærlig, om end det er lidt vanskeligt at se indimellem, hvor meget kærlig han nu egentlig er. Men det var jo den Gud, der blev præsenteret for jøderne. Og i denne aftale mellem vores herre og jøderne, så blev de jo så udvalgt til at repræsentere den form for gudstyrkelse, hvor man kun har ingen Gud. Og det var jo en veldig kontrast til alt andet, der eksisterer i verden den gang. Va? Så de var det udvalgte folk, ikke så? Udvalgte til at dyrke den ene Gud. Va? Og det har de så gjort, mer eller mindre godt. Va? Men den jødiske historie handler jo dybest set om deres gudsrelation. Og i det svenske bibel så står det, at det var et hårdnakket folk. När Mose kom ner med tavlorna, vad hade de så gjort? Så hade de gjort en guldkalv. Och de är irriterade och sårade i något bättre att gå tillbaka till Egypten. Va? Det var ju inte så sjovt att vara i Irak. Och så kommer ju så de här gamla bibliska profeter in i bilden. Va? Och profeterna har ju den funktion att de kritiserar kongen och folket. I går ju inte som det skall vara. I dyrkar man dyrkar andra guder och de uppfyller inte regelverket, de 10 bud och allt det där. Och det första bud är att du ska inga andra guder ha vid sidan. Den ene Gud, va? Og
ud fra disse profeter, så er det så forårsagt, at der skulle komme en messias. Og det kom også en messias. Men de var heller ikke tilfredse med ham, da, som vi ved. Det var ikke lige præcis deres kapoti. Han var jo ikke, han var jo ikke en kriger. Han var jo en tjener. Han var, det var ligesom ikke, hvad man havde forventet der. Og han blev jo heller ikke anerkendt som messias af jøderne. Alt det der er jo historie, som man kan sige. Og så blev Jesus korsfest, og så kom kristendommen ud til hedningerne med Paulus og alt det der. Altså jøderne, som jo var det uvalgte folk, det var jo der Gud skulle åbenbare sig i sin fuldglans. Men som sagt, de kunne ikke se det. Og når de så argumenterer, fordi jeg studerer dette nu, fordi det har lidt at gøre med det, jeg arbejder med, så er det jo interessant at prøve at forstå, hvordan man tænker. Hvordan tænker jøderne? Hvorfor accepterer de ikke det nye testamentet? Det gør det ikke dem, som er rigtige jøder. Nej, sagde det. Han var jo mislykket. Det ser vi jo, fordi han siger på korset, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det var en indrømmelse, siger de. Han har mislykket. Og hvis han hadde lykket, så ville det være fred i verden, for det var jo det, der skulle blive. Det var jo det. Det er jo den her utopiske vision, som finns i det gamle testamentet. Når Gud etableres, og man bliver bevist i Gud, så bliver det fred. Fred i verden. Og det står jo beskrevet af profeterne, at så kan løve og lam leve sammen, liksom, så er der ikke noen konflikter mere. Så den utopiske vision finns jo i Bibelen. Men hvor mange er det som læser Bibelen her? Jeg har jo på gamle dage, så jeg har jo været en sinker på det området. Men det er interessant, og ja, det er den utvikling. Så de venter jo stadig på, at Messias skal komme dem. Og det er meget, meget levende i Israel. For eksempel, på tale om logistik, ja. Så er hele planlægningen færdig for at bygge et tredje tempel. Og hvorfor skal der bygges et tempel? Hvorfor er det så vigtigt? Ja, det er jo fordi templet, som blev lavet i ørkenen, liksom, på Mosedage, det har jo forgår, det hellige og det allra helligste, ni vet. Så du ser jo det jødiske tempel. Og det mærkværdige med dette tempel er jo, at man har ikke billeder på Gud. Moses spørger, hvem skal jeg hilse fra, når jeg skal hente dem ud af Egypten? Du skal sige, jeg er den, jeg er. Man måtte ikke lave billeder. Billeder er afgudet dyrkelse. Det er ikke god, man dyrker så. Det er jo noget skabt. Og Gud er jo skaberen. Så det måtte man ikke. Så at jo, man har den planen fullständigt förberedd att man ska bygga det här tredje. Och ypperste prästen i det templet, han går ju in i det allra helligste en gång om året. Och det är liksom bildet på att i det allra helligste där tävlar man med Gud, naturligtvis. Det är ju Gud man dyrker, va? Och har jag tänkt på det, att i sjätte bind är detta fantastiska verk, Livets bok. Där tar Martinus och Smil in i det allra helligaste. Han visar ju att detta judiska tempel som är så viktigt i den judiska religionen, att det är ett bild på bevisstheten. Där den föregår, där måste både judar och hedningar kommer, och så är det prästerna, och så är det ypperste prästen som täller individuellt med vår Herre själv, som är den högsta inför detta system.